Vicky. Hvad? Han er lidt vild af mig, ja. Så er vi lige ude og gå lidt tur, inden vi skal hjem og se Melodi Grand Prix. Vi håber at få alt det bedste for Basim. Så det glæder vi os til. Ikke, Maja? Ja. Kan du sige, at vi skal se Melodi Grand Prix? Nej, jeg kan. Jo. Kan du sige Basim? Nej. Jo, vi stemmer på Basim, ikke? Det er fordi, at Basim han synger for Danmark. Og Danmark skal da vinde. Ikke? Vi skal bare lige hælde luft. Inden Melodi Grand Prix'et, ikke? Miki? Miki? Nej. Miki, kom nu her. Du kan ikke snurre rundt om rutsjebanen. Miki? Miki? Du er altså den mest fjollede hundevalp. Jeg kender. Ever. Det er du altså. Vil du gerne ned? Jamen Amalia, vi skal altså også ned hjem og se Melodi Grand Prix. Og hvem er det, der kommer og skal se Melodi Grand Prix med os? Nadja og Brian og Holly. Og tror du, de har Melodi Grand Prix lavkage med? Det tror jeg, de har. Og så sker der også noget morgen. Der skal vores barnebarn Holly døbes. Så der sker meget den her weekend. Hvem skal døbe til mig? Holly. Holly. Ja. Vil du prøve at holde ham, Amalie? Nej, jeg bliver. Vil du ikke holde ham? Nej. Nå, det plejer du da altså godt. Det må du da også selv have. Ja, du er god. Du er da rigtig god. Ja, det er lidt svært at kravle den vej op ad en rutsjebane. Amalie, ved du godt, jeg har gået på den skole der? Det er Hedegårdens skole. Der gik mor i 10 år cirka. Ja? Og den der ko, der står der, den kan jeg faktisk huske nu. Den var der også, da mor var lille. Ja? Åh, oh, Mae, det er altså lidt højt op. Kan du, hvis ikke du selv kan kravle op, så tror jeg, vi skal lade være. Ikke? Ja, ja, vi skal også hjem nu og se Melodi Grand Prix. Ikke? Kom, skat.